og svaret på spørgsmål om måske ny. Ja, to. Købt Filsø. Og altså har 6 professionelle kampe sejre i dem alle. Og vundet de 2 seneste på knockout, henholdsvis teknisk knockout. Største forsikringsselskaber overvejer efter lørdagens. Ormen på sin bopæl på basen. Jeg har sørget for, at han er under observation. Jeg går straks over og undersøger Banners bopæl. Over. Udmærket 4-3. Dette er nummer 1. Slut! Han ikke er med. Han... Til chaufføren. Nej, vi kører selv og alene. Bliver herren borte i længere? Hun kræver action. Det er det samme hver eneste dag. Største forsikringsselskaber overvejer efter lørdagens... Være død, så hvor det? Jeg ved ikke, at man bliver udødelig, fordi man handler med sæbe og guldskrubber. Undervisning. Medlemmer i Centralkomiteen for Kinas Kommunistparti er i dag samlet i Beijing for at diskutere landets økonomiske og politiske udvikling over de kommende 5 år. Og det møde falder kun 2 dage. Lige om lidt, men først til Liverpool, for efter lang tids forhandling er den engelske fodboldklub Liverpool blevet solgt. Det amerikanske... Lige om lidt kan du se det amerikanske drama. Der er altså noget galt, fordi det skulle være 2. Skal der være 2? Jeg skal ikke. The Ewoks were Wookiees, and Chewbacca.